Altså, jeg ved godt, det ikke er meget, men det er da lidt til lige at... Første shot, vi rykker til blå. Prøv AM. Det er ude til mig rundt om. Det er PS. Og nu fik jeg ikke PS til nogle lort. Jeg døde ikke. Hjælpe kom meget. Second shot. Den er over ved grøn, på den er over ved grøn, den er over ved grøn. Jeg tager bossen om 3, 2, 1. Hvis du stadig lige har. Back. Og 2 nu, ikke? Ilya har på. Kan du have med? Ja. Det er bare Ilya healing-tid efter krystallen. Næste shot, der er Dash klar. Godt. Men det var anden krystal, så ved vi, hvad der skal ske. Så det skifter. Dash er klar. Den spawner på blå. Ilya, du bliver nødt til at tage den her. Decimation. Heal Ilya, heal Ilya, Orkler heal bliver Ilya. stående, Orkler bliver stående. Nej. Nu går du bare væk. Hold dig væk fra gruppen. Søby er klar til at overtage for Dash. Det var fint. Det var decimation. Så er tanks. Har vi mere mana? Vi har Juvitim, hvis han har tid. Der er en tag. Zoomkin er klar på næste shot. Jo. Den spawner nu. Kom på grøn, ryk væk fra grøn. Og så ens formand er væk, så smider man bare Nu kan jeg ikke nå dig, Mao. Kan du lidt tættere på? Tak. Baby, Det du er er fint. klar. Koncentrer jer gang. Spiller Jeg har fint decimation. Det er Maui skal hele. Og baby shame. Men jeg er bare fuld parry master. Bobble, du er klar på næste shot. Ja, helt. Ilya har på. Det er faktisk nu, I har tid til at bruge concentration på, hvis I er en healer. Kommer nu. Spawner på blå, ryk væk fra blå. I kan second pot nu, hvis I DPS primært. Åben sæk. Wolfie over kram. Og så gå ud bagefter. Husk det. Inferno. Ikke Kan vi Igen. Aura Mastery fra Form, hvis vi kan. Bare for en Ja, den kommer nu. Dash er klar på næste krystal. Den kommer nu. Den spawner på grøn, væk fra grøn. Søby, du er klar til at overtage på Dastas. Zoomkin, du er klar med næste. Yes. På næste Infernal Blade er det Juvi. Healing Rain. Undskyld. Sig igen, Ilya. På næste Infernal Blade er det Juvi, der bruger PS. Kom over kram. Der kommer shard nu. Den spawner på blå, væk fra blå. Juvi I ops på PS. Torben har Torben, så han healer mindre nu. Baby er klar til at overtage for Zoomkin. Og Bobble, du er klar på næste shot. Stadig, hvis man har en global, som Shivane, må man gerne stadig smide rainet. Ikke nu, der kommer krystaller nu, så der må man gerne. Den spawner på grøn, væk fra grøn. Range, pas på med at løbe højere om. Jeg flytter mig lidt. Yes. Åben sæk nu. Vi laver PS. Ikke lad bobble dø. Jeg skal bruge en til overtag her. Ryk slå Søby, hvis han er hurtig. Det er jeg ikke. Nej, men det er det fint. har Ryk shot. Vex. Så Dastos, du gør klar på næste. Bare koncentrere om de næste krystaller, det er så fint.
Den spawner på blå, væk fra blå. Ja, Dastos. What the fuck? Det er forkert knap, Torben. Jeg ved det godt nu. Jeg har Ja, bossen det lige er nu. Det var det. Ja, det er fint. Jeg har bossen, jeg har bossen. Rolig nu. Søby, du er klar til at overtage? Jeg er klar, jeg er klar. Kommer lidt countdown. Torben og sindssygt. Jeg skal lige kramme. Lad være at gå ind i range-gruppen bagefter, for guds skyld. Ja. Decimation. bossen nu. Healing på Mao. Ikke panik, bare healing på Mao. Og Zoomkin, du er klar til næste shot. Den kommer nu. Godt, skide godt. Kom. Let's fucking go. Sådan, dreng. Højt. Sådan. What the boss, man. Den er recorded, gutter. Fuck, hvor er det godt. Easy. Jeg Jeg er er med at gå ind i hinanden. I kan sprede det der Ja. debuff til Skål. 100 år. Smuk. Skål. Skål for helvede. Skål for satan. Gå lige ud og Helvede skulle jeg det lort der 2 gange lige frem. Jeg står Det er lige vildt og nok, du tårner lige en gang der, Torben. Ja, Hvorfor det Og er det er du fordi, min Hvem skal jeg bil sende var os? klar. Så Det ramte gik forkert lidt knap. for godt, så Det Torben skal han skulle Mila jo lige sådan set. markere. Ja, han